Vi har købt en mystery box og Poppy Playtime kapitel 5. Og vi åbner dem præcis klokken 3 om natten. Lad os se, hvem vi har her. En Huggy Wuggy mystery box. Skynd dig at lukke den. Huggy Wuggy var lige ved at angribe jer. Godt, jeg fik lukket låget. Vi har også en Kissy Missy mystery box. Tak, Kissy. Det var uventet og sødt af dig. En Jiblito mystery box. He's stretchy, he's gummy, he's squishy, he's fun. Lad os støtte Jiblito. Han gør jo sit bedste. En Lily mystery box. Wow! Lily prøvede lige at kvæle jer. Er I okay? Wow! Så I det? Der er helt sikkert noget indeni. Og det er noget meget spændende. Og endda farligt. Men indtil videre kan vi ikke åbne den her kasse, for den er låst med en magisk kæde. Og for at åbne den, skal vi have 15.000 likes. Venner, det er ikke svært. Hvis alle, der ser videoen lige nu, liker den, så åbner kassen sig, og vi finder ud af, hvad der er indeni. Det første, vi åbner... Lad seerne bestemme, hvilken mystery box vi skal åbne først. Præcis! Skriv i kommentarerne, hvem vi skal åbne først. Huggy Wuggy, Kissy Missy, Jiblito eller Lily. Skriv løs i kommentarerne lige nu. Så læser vi med. Okay, der er mange kommentarer på Lily. Er I sikre? Hun prøvede lige at kvæle jer. Der er også kommentarer på Jiblito. Men de fleste vil selvfølgelig have hovedpersonen, Huggy Wuggy. Så lad os åbne den. Jeg er virkelig bange for at åbne den kasse. Huggy Wuggy var jo lige ved at slippe ud. Præcis. Men hvis der sker noget, har I selv bedt om det. Okay. Hvad er det her? En telefon eller hvad? Nej, venner. Det er et kamera. Et Huggy Wuggy kamera. Fedt. Lad mig tage et billede af dig. Lad os se. Giv mig en pose. Okay. Der er en form for nedtælling i gang. 3, 2, 1. Må det eksplodere? Se. Det er et Polaroid kamera. Hvor fedt. Så kan vi se billederne med det samme. Okay. Her, værsgo. Sjovt. Men hvorfor er det så dårligt? Man kan ikke engang se mine øjne, og alt er sløret. Lad mig hellere tage et billede af dig. Når du nu er så klog, så tag det selv. Kom så, sådan her. Nu skal jeg vise dig, hvordan en mester fotograferer. Blev jeg klemt på det, eller hvad? Giv mig det. Folkens, Huggy Wuggy stod lige bag mig. Se, hvor uhyggeligt han ser ud. Og hvilke enorme tænder han har. Måske er han her i nærheden lige nu. Venner, skriv i kommentarerne, om I kan se Huggy Wuggy. Vi er virkelig bange. Det er faktisk farligt. Hvis I kan se ham, så skriv, hvor han er. Gør det lige nu. Tak. Der er da ikke nogen her, vel? Måske dukker han kun op på billederne. Lad os lægge kameraet væk, og så rører vi det aldrig igen. Men i kassen har vi også... hold da op, hvad er det her? Jeg tror, jeg har set sådan en på nettet. Det er en robot, der kan tegne. Der må også være nogle kort. Ja, rigtigt. Der er kort her. Se, min største frygt. Hvad kan det store blå monster mon være bange for? Min yndlingsmad. Det er spændende to find out, hvad Huggy Wuggy kan lide at spise. Lad os hurtigt finde ud af, hvad Huggy Wuggy er bange for. Okay, vi skal bruge et papir. Væk med kassen. Giv mig kortet. Til dem, der ikke forstod det. Vi sætter kortet ind i robotten, og så tegner den selv Huggy Wuggys frygt. Vi sætter kortet i og starter den. Hvad er han egentlig bange for? Måske ild? Jeg tror, han er bange for mørke. Selvom det er mærkeligt. Nej, han er bange for rummet. Rummet, helt sikkert. Han er bange for rummet. Se en cirkel. Jeg tror, det er en meteorit. Måske er det månen eller solen. Forstår I, hvad den tegner, venner? Jeg kan slet ikke forestille mig, hvad det er. Skriv i kommentarerne, hvad I tror. Laver I sjov med mig? Er Huggy Wuggy bange for mus? Huggy Wuggy? Det er jo direkte latterligt, venner. Jeg vil aldrig blive bange for sådan en lille mus. En rigtig mus! Hvor uhyggeligt! Styr dig lige, tak. Jeg blev selvfølgelig også forskrækket, men det var mest fordi den kom så uventet. Sådan, nu er den løbet væk. Se, der er ingen. Lad os finde ud af, hvad Huggy Wuggy kan lide at spise. Okay, vi stiller robotten op, skifter kortet og starter den. Jeg tror, Huggy Wuggy kan lide hjerner. Men jeg tror, han spiser arme og ben. Eller måske spiser han hjerter. Forstår I, hvad robotten tegner? Jeg fatter ingenting. Laver den her robot sjov med os, så Huggy Wuggy med de der tænder kan lide kage? Mener I det seriøst? Wow. Det er jo en kage. Er han en lækker sulten type? Kage er trods alt bedre end en levende mus. Lad os hurtigt smage på den.
dog elsker kage. Godt han ikke bed vores hænder af. Okay, vi har ikke flere kort. Kagen har vi smagt på. Lad os se, hvad der ellers er i kassen. Se, det er en slags hårlak fra Huggy Wuggy. Han har jo faktisk ret meget hår. Han sætter nok håret med den her. Lad mig prøve. Så bliver jeg lige så flot som Huggy Wuggy. Det var da en mærkelig hårlak. Du har fået blåt hår. Vent, vi skal nok hjælpe dig. Jeg tror, jeg så noget brugbart her. Fandt det. En barbermaskine. Værsgo. Det var vist ikke hårlak, men hårvækstspray. Det der vil jeg bestemt ikke anbefale at bruge. Mens du barberede dig, fandt jeg det her. En slags våben. Det er jo ligesom i spillet. Den her skyder med nødblus. Lad os prøve den. Wow. Hold da op, hvor er det flot. Hvor blev der pludselig lyst? I spillet lyser den her jo vejen op og skræmmer monstre væk. Lad os have den i nærheden. Hvis der kommer nogen, bruger vi den. Se, der er en knap her med et billede af Huggy Wuggy med en megafon, og der står Huggy Wuggy skrig. Hvad sker der, hvis man trykker på den? Godt, det bare var en knap, og at den rigtige Huggy Wuggy ikke kom ind i studiet. Jeg blev faktisk lidt... Vi er omringet af Huggy Wuggy'er! Skynd dig! Buk dig ned! Herover! Venner, det virkede! De er virkelig bange for ilden. Hvor var det godt, vi fandt det her våben før den der knap? Du reddede os! Ikke flere af de knapper! De tilkalder jo Huggy Wuggy! Okay, venner, lad os gøre os færdige med den her kasse. Der er et Huggy Wuggy tøjdyr tilbage, og der er noget inde i. Jeg foreslår, at hvis vi finder flere tøjdyr i de næste kasser, så laver vi en video, hvor vi sprætter dem op. Jeg er sikker på, at der gemmer sig noget uhyggeligt, men vildt spændende inde i. Der er også en lommelygte her. Se, den er præcis som i spillet. Forresten, venner, til dem der ikke ved det, den her lygte lyser med UV-lys, og takket være det, kan vi se usynlige spor eller ledetråde. Jeg foreslår, at vi stiller alle mystery boxes op og tjekker dem. Måske finder vi noget spændende. Okay, venner, lad os tjekke Kissy Missys kasse, men først skal vi dæmpe lyset, så vi bedre kan se. Okay, venner, der er ikke noget her. Hov. Se, en pil, og den peger derhen. Det vil sige, at Kissy Missys kasse peger på Giblets kasse. Lad os tjekke den. Okay, her er der også tomt indtil videre. Intet at se. Se, endnu en pil, og den peger i samme retning. Det er Lily. Jeg vidste bare, at hun var problemet. Okay, nu tjekker vi hende. Okay, intet endnu. Se, endnu en pil, og den peger igen derhen. Nå, men så giver det hele mening. Vi har jo den hemmelige mystery box, så alle de her kasser gav os et hint om, at der er noget galt lige netop her. Lad os tjekke den. Okay, intet endnu. Tom, har kasserne snydt os? Lad os kigge på siden. Okay, intet endnu. Ja, lad os. Se, der står, åbn mig ikke, ellers er det ude med jer. Lad os lade være med at åbne den. Nej, lad os åbne den. Det er da for sejt. Desuden, venner, se, der mangler kun 10.000 likes. Så forsvinder den magiske kæde, og vi finder ud af, hvem den hemmelige mystery box tilhører. Men indtil videre kan vi ikke åbne den. Så jeg foreslår, at vi tager... Kissy Missy. Jeg synes, hun er vildt sød. Hun kyssede mig sådan. Jeg er sikker på, at der er noget spændende i den. Jeg vil nu ikke stole alt for meget på hende, hvis jeg var dig. Men lad os se, hvad der er inde i. Venner, se hvad er det her. Det ligner en slags Kissy Missy elixir. Men der står ikke, hvad den er til. Lad os teste den. Nej, er du skør? Hvad nu, hvis du bliver lyserød? Det er sandt. Lad os teste den på kasketten i stedet. Okay, er I klar? Jeg kunne være blevet lige så lyserød og plysset.
Det ser mærkeligt ud. Jeg tror hellere, jeg må lade være med at tage den på. Hvem ved, måske er der kommet dråber af elixiren et forkert sted hen. Så bliver mit hår også sådan der. Nej tak. Jeg tager hellere min anden kasket på. Og så stiller vi forsigtigt den her til side. Hvad har vi ellers her? Se, en eller anden drik. Kissimisi. Lad os smage på den. Lagde du mærke til, at drikken glitrer med en slags glimmer? Det er så sejt og hypnotiserende. Hvor dufter den godt! Og den smager vildt godt! Prøv! Okay. Undskyld mig. Lad os se, hvad der ellers er her. Et eller andet bære. Hvad er det? Jeg tror, jeg ved det. Jeg har set det på TikTok. Det er et slushbæger. Man kan hælde en hvilken som helst drik i, og så forvandler den sodavand til sne. Kan I forestille jer det? Ren magi. Lad os prøve. Det eneste, man skal gøre, er at hælde sin yndlingsdrik i. Og det sjoveste, venner, man skal bare klemme løs. Sådan. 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 Venner, se, det lykkedes. Okay, tag skierne. Lad os smage. Sådan. Det smager vildt godt. Sne lavet af glitrende kissimisi sodavand. Hvor herligt. Det smager faktisk rigtig godt. Først var det en drik, og nu er det is. Vildt sejt. For at vi ikke skal få ondt i halsen, venner, må vi ikke spise for meget koldt. Lad os hellere se, hvad der ellers er i kassen. Se, venner. Endnu en hånd. Jeg ved, hvad det er. Det er en gribehånd med en masende håndflade. Se, den knuser forskellige ting under tryk. Lad os prøve den på noget. Lad os knuse tynden. Hold da op. Nu har vi ikke nogen tynde mere. Jeg må hellere lægge den her væk, så jeg ikke ødelægger mere. Det ringer helt for mine ører nu. Okay, lad os se, hvad der ellers er tilbage i kassen. Wow, et kissimisi-tøjdyr, og der er også noget inden i det. Se, vi har allerede 2 tøjdyr, og vi kan højst sandsynligt lave en del 2, hvor vi sprætter dem op. Det bliver vildt sejt. Kassen er tom, så lad os vælge den næste. Venner, kan I heller ikke vente med at åbne den hemmelige mystery box? Der mangler kun 5.000 likes. Venner, det kan vi sagtens klare sammen. Hvis alle, der kigger med, bare giver et like, så finder vi ud af, hvem den hemmelige mystery box tilhører. Men indtil videre kan vi enten åbne Lillys mystery box eller Giblets mystery box. Jeg synes, vi skal åbne Giblets. Giblet er faktisk en flink fyr. Jeg tror næppe, der er noget slemt i den her kasse. Men lad os se. Se, det er Giblets spindelvæv på spray. Kan vide, hvad han skal bruge det til. Måske kamuflerer han sin hule på den måde, altså så alt er dækket af spindelvæv. Venner, lad os prøve den. Det er vildt spændende at se, hvordan den virker. Kom så! Lad os sprøjte på Huggy Muggy. Wow! Rigtigt spindelvæv. Venner, se! Der er en masse edderkopper her. De skal udryddes. Vi må finde på noget. Jeg har en idé. Skynd dig, de kravler herhen! I en af de tidligere videoer fandt jeg en edderkoppespray fra Granny, og den virker faktisk. Venner, sprayen virker virkelig. Endelig noget godt for Granny. Hvis I ikke har set den video, skal I helt sikkert se den. Den var virkelig uhyggelig. Okay, lad os se, hvad der ellers er i kassen. Hurra, venner! Endelig noget godt. Det er Giblets chips. Kan jeg vide, hvilken smag det er? Jeg kan bedst lide det med ost, forresten. Og jeg kan bedst lide det med krabbe. Venner, skriv i kommentarerne, hvilke chips I bedst kan lide. Okay, lad os åbne den. Jeg kan næsten ikke vente med at smage. Wow! Hvad er det? Det ligner en spøj- og skæmtdåse. Men slangen er jo ikke ægte. Se, venner. Wow! Heldigt, at den ikke bed os, men bare kravlede væk. Kan I forestille jer det? Legetøjsslangen blev til en rigtig en. Lad os hurtigt gøre os færdige med den her kasse, før der dukker mere op. Venner, se! Det er et adgangskort. Giblets adgangskort til Playtime Corporation. Det skal nok scannes et sted eller vises til nogen. Nej,
bestemt ikke der. Nå, vi lægger det lige til side så længe. Lad os se, hvad der ellers er her. Venner, se, det er jo et brætspil formet som Giblet selv. Du ved godt, hvordan man spiller det, ikke? Ja, lad os spille! Venner, til dem der ikke ved det, skal man skiftes til at trykke på tænderne. Den der får gabet smækket i over sig har tabt. Men tænderne her ser ret skarpe ud. Jeg tror, det kommer til at gøre ret ondt, og det bliver vildt sejt. Kom så, lad os sige, vi trykker her. Det virkede ikke. Din tur. Aha, så trykker jeg her. Den her tand. Se, fingeren hæver op. Tænderne er faktisk ret skarpe. Okay, vi lægger lige det her farlige legetøj side. Lad os se, hvad der ellers er. Se, det er jo en magisk kugle. Lad os tænde den og se, hvad den kan. Den virker vist ikke, den kugle. Så, vi skal have den tændt på en eller anden måde. Men hvordan tænder man den? Der er ikke engang en kontakt. Jeg tror, vi skal tage kortet og holde det mod. Lige præcis. Her, tag det. Okay. Okay, nej. Det virker ikke. Måske herover. Ganske rigtigt. Se, den virker. Der er masser af små lyn inde i kuglen. Man kan faktisk røre ved den. Det er helt ufarligt, venner. Prøv at se. Hvor er det sejt. Jeg vil også prøve. Wow. Hvad hvis vi lægger alle fingrene på? Lad os prøve. Så i det, håret rejste sig helt op. Selv kasketterne fløj af. Der er de forresten. Vi må nok hellere slukke for den her uhyggelige maskine. Der er en sidste ting tilbage her, og det er et Giblet-legetøj. Der er også noget indeni her. Skriv i kommentarerne, hvis I vil have en del 2, hvor vi åbner det her legetøj. Ja venner, det bliver virkelig sejt og spændende. Men lad os åbne den næste mystery box i mellemtiden. Okay venner, vi har 2 mystery boxes tilbage. Lillys mystery box, og så den hemmelige mystery box, som vi ikke kan åbne endnu. Men takket være jeres hjælp, mangler der kun 1000 likes. Og hvis I liker lige nu, finder vi helt sikkert ud af, hvad der er indeni. Og de her magiske kæder vil forsvinde. Men lad os åbne Lillys mystery box i mellemtiden. Jeg har ikke lyst til at åbne hendes kasse. Hun angreb kameramanden i starten. For at være ærlig, er jeg også lidt bange for hende. Men pyt, lad os kigge i den. Se venner, der er en kuffert her. Det er Lillys te-sæt. Hun inviterer jo altid alle. Lad os drikke te, lad os drikke te, lad os prøve det. Wow, se venner, en lille tekande, kop nummer 1, kop nummer 2 og underkopper. Te-sættet er klar, vi kan drikke te. Sådan, vi hælder teen op. Kom så. Aha, ja, så er det klar. Værsgo, lad os smage. Okay. Den smager rigtig godt. Det smager godt, men hvorfor er den lille? Kop nummer 1, kop nummer 2 og underkopper. Te-sættet er klar. Vi kan drikke te. Sådan, vi hælder teen op. Aha. Ja. Så er det klar. Værsgo, lad os smage. Okay. Okay. Den smager rigtig godt. Det smager godt, men hvorfor er den lille? Der er løgn! Kom! Vent lige. Hvorfor skal det? Det er ikke lige at se. Lækre øjne. Det smager på appelsin! This keep me your tears. Hvem var du et heks i stadion kom kommes op? Se, det var faktisk dem, der farede. Nå, okay, lad os se, hvad der ellers er i kassen. Se, der er en hårbørste her, men den er alt for lille til Lily. Har I set, hvor enorme flægter der er en slags XXX elixir her. Det er især en vokse-elixir. Lad os putte børsten derned. Lad os prøve. Okay, lad os dyppe den forsigtigt. Det må være en rigtig vokse-elixir. Den her børste passer helt sikkert til Lily. Sejt, lad os se, hvad der ellers er. En hårbøjle. Lad mig lige prøve den. Hvad var det? Du havde lige præcis de samme flætninger som Lily. De var gigantiske. Det lignede en helt almindelig hårbøjle, og så kan den gøre det. Væk med den. Hvad er der ellers? Lad os se. Venner, et lille bamselegetøj. Okay, vi skal helt sikkert lave den næste del, hvor vi åbner det her legetøj. Husk at like, hvis I synes, det er spændende. Der er bare utrolig mange ting.
Jeg kan mærke nogle tunge, gigantiske genstande. Det bliver virkelig spændende. Okay, men kassen er tom nu. Lad os se, måske har de allerede samlet nok likes, så vi kan åbne den hemmelige mystery box. Hvor er I bare seje? Vi elsker jer så højt. I har samlet næsten alle likes. Der mangler kun et enkelt. Så vil den magiske kæde forsvinde, og vi finder ud af, hvem kassen tilhører. Og selvfølgelig, hvad der er indeni. Men vi skal bruge en, der liker. Jeg har liket. Jeg har også liket. Det er nok dig. Dig, der sidder og kigger på os lige nu. Du har nok ikke liket endnu. Tjek det lige, så vi kan finde ud af, hvad der er indeni. Venner, den hemmelige mystery box. Det er prototypen. Det er det farligste, mest onde monster. Vi må hellere skynde os at åbne den og se, hvad der er i kassen, før han pludselig kommer. Helt utroligt. Se, det er kløer ligesom prototypens. Dem vil jeg prøve. Sådan. Fingeren ind her. Se, hvad der skete. Jeg kan styre de her kløer. Okay, jeg skal bruge den anden hånd. Se, hvor farlig jeg er blevet. Ej, bare rolig. Jeg har vildt meget lyst til at teste dem på en eller anden måde. Gør det på kassen, men pas på. Hvad med på dig? Nej, jeg er rigtig bange i forvejen. Okay, vi lader dem være for nu. Sådan. Se! Det er nogle ekstremt kraftige kløer. Jeg føler mig helt uovervindelig. Du må hellere tage dem af, før du kommer til at skade nogen. Ja, du har nok ret. Det er bedst at tage dem af. Lad os se, hvad der ellers er. Se, der er hans legetøj her. Der er også noget indeni. Venner, husk at skrive i kommentarerne. Se, her er prototypens maske. Skulle man prøve at tage den på? Har du lyst? Nej, gør du bare det. Okay, så gør jeg det. I skulle ikke have åbnet min mystery box. I kan ikke gemme jer. I er allerede døde. Hvorfor åbnede vi den kasse? Der stod jo, må ikke åbnes. Se! Prototypen er ved at komme ud af masken. Så er det forbi. Han æder os lige om lidt. Jeg har en idé. Jeg ved, hvordan vi stopper ham. Okay. Her. Hvad gjorde du? Det virkede. Jeg satte bare vores nye video på for ham. For os de se den på skærmen lige nu. Husk at klikke på den. Den er super spændende, for den kunne stoppe selve prototypen. Men vi må hellere se at komme væk herfra. Tak fordi I så med. Hej alle sammen.